Velkommen til Bid & Get, Danmarks vildeste aktion. Opret en profil og modtag 3 gratis bud. Her er et eksempel på en aktion, som regel starter aktionsprisen på 1 krone og stiger med 1 øre, hver gang der bliver budt. Det koster 5 kroner at byde, men jo større budpakker du køber, jo billigere bliver budprisen. Hvis der bydes, når der er under 30 sekunder tilbage af en aktion, vil den blive forlænget og tælle ned fra 30 sekunder igen. Dette fortsætter, så længe der bliver budt på aktionen. Herved har alle en chance for at byde, inden den løber ud. Hvis du er den sidste, der har budt på en aktion, når tiden løber ud, har du vundet retten til at købe produktet til den opstillede pris. Herefter modtager du en mail, hvor du skal følge guiden, som hjælper dig igennem betalingsprocessen. Den dyreste aktion solgt på Bid & Get indtil videre har kun kostet 24 kroner. Derfor kalder vi os for Danmarks vildeste aktion. Bid & Get. Make the last bid.